Nå, der er du rensdyr. Har du set julepapiret? Julepapir? Hvad skal du egentlig med det? Jeg er bagud med at pakke julegaver ind, og jeg har ikke engang fundet ud af, hvad jeg skal købe til min mor, og så mangler jeg også onkel Henning. Jeg synes, du skal slappe helt af og tage det med ro. Vi når det nok det hele. Jul er jo hjerternes fest. Ah, hjerter. Jeg skal også nå at købe julehjerter. Sæt dig ned og slap af, og nyd nu den julequiz, vi skal til at optage nu her. Det har jeg virkelig ikke tid til. Jeg må løbe nu. Kan du ikke lige gøre reklame for det her på vej ud? Ja. Okay. Så lad gå. Tusind tak. Velkommen til julequizzen. Ja! Hej og velkommen til denne udgave af julequizzen 2017. Jeg er Svært, og jeg hedder Poul Pelle. Og i dag vil jeg lige præsentere for de to hold, der skal quizze mod hinanden. På det ene hold har jeg Magnus og Mathias på engleholdet. De skal jo så kæmpe imod nissehold, Jan og Daniel. Så jeg håber, I er spændende. Hvor kender I egentlig hinanden fra? Fra TV Glad i Ringsted, hvor vi arbejder sammen på redaktionen. Hvor kender I hinanden fra? Den korte eller den lange version? Også TV Glad, og vi har arbejdet sammen i flere år. Og vi kender også de andre overfor, at vi arbejder sammen med programmer, og vi har lavet nogle tænder, og det er filmet for os mange gange, så vi kender hinanden. Foran jer står en metalskål, som vi skal med en lille kølle, som vi skal bruge, når I kender smart. Skal vi ikke få englændernes ud først? Og så nissernes. Den anden ende. Så handler det om at være rigtig hurtig. Okay. Når I kan smart. Når holdene på pointen, der kommer en kugle i deres glas. Så seerne ude bag skærmen kan følge med i, hvordan det går i kampen. Så jeg håber, I er spændte. Lige så spændte som jeg. Skal vi bare ikke lige komme i gang? Jo, så lad os sige, at det bedste hold vinde. Ja. Så er det fint med det. Det var det. Ja. Det, I skal gætte, det er en juleklassiker. Det kan fx være et juleteaterstykke, en film, noget, man kan spise, eller en juletradition. Jeg hjælper jer med nogle oplysninger. Jo flere oplysninger, I skal have, jo færre point får man selvfølgelig. Husk at slå på skolen, når I kan have jeres svar. Det er næsten det samme hver eneste år, og det er mange, der glæder sig til det. Det er noget, der kan spises. Ja, det er... Flæskegrød? Nej. Flæskesteg? Korrekt. Ja, det kan være begge dele. Ja. Det kan være begge dele. To point til tingeholdet. Det kan være begge dele. Ja, det kan være begge dele. Ja. Det er godt. Jeg tænkte også først på risengrød. Jamen, det er så vi enige. Ja, ja. Hvad spiser I egentlig til jul? Vi spiser både flæskesteg og anden steg. Og så er det selvfølgelig risalavance, hvad siger. Hvad med jer? Det er du svarer på. Jeg kan godt lide anden steg. Men jeg kan også lide flæskesteg, men... Jeg kan lide det hele. Jamen, det, så er vi enige. Det er fint med det. Vi kan bare ikke meget. Vi en juletradition er det, at jeg bliver forkølet hver eneste år. Det er sgu skide irriterende. Drukforkølelse eller almindelig forkølelse? Almindelig forkølelse. Almindelig, ja. Det er rigtig flot med pointene, men flot bud ellers. Vi går videre med næste opgave. Ja. Nu skal I kigge over på denne her skærm her. Ja. Og der har vi et billede, som vi har zoomet helt ind, som vi zoomer langsomt ud. Så snart I kan se, hvad det ligner, så slår I bare med kønnen. Det giver 2 point for rigtigt svar. Det er et lys, og det er et vokslys. Korrekt. 2 point. Det var jeg heldig at komme med i kampen. Og det var rigtig godt gættet. Jo, tak. Nu skal hvert hold vælge en, som skal have proppet så mange peber ned i munden som muligt. Den ene propper,
og tæller, mens, og det man ikke må, man må ikke synge og tygge på dem. Og hvad så, hvis man bliver kvalt? Hvert hold vælger en, som skal have så mange pebernødder proppet i munden som muligt. Den ene propper Jeg skal ikke have en tårn i min mund. Så mange propper i munden på den, der skal have pebernødder i munden, og tæller samtidig med. Og I har et minut til at proppe så mange pebernødder i munden. Og minuttet starter nu. Nu. Åben munden. Ikke synke eller tykke. 10. Hvordan synes du selv, det går? 13. 15. Kan du klappe her? Jeg har jo tabt dig. Ja, så er der 15. 12. 17. Kan du klappe her, ja? 18. Det slutter I ikke. 19. Skal du ikke på ferie? Jo, kom så. 21. Skal du ikke? Der var her. Vi er nået 21. Ja, vi må bare lige. Ja. 21 og 1 på bordet. Åh, det er 10 sekunder tilbage. Så. Ja, men jeg kan brække mig. Det er fint, at det er sket. Det er lige meget droppen. Det ser ud til, at det er Engehold, der har vundet. Hvor mange pebernødder fik I? Fik 14 af. 21 her. Ja, okay. Så to penge til netholdet. Oh. Og så må I godt synge dem. Okay, fint. Kan du synge dem? Skal jeg prøve? Det må du godt, ja. Kig godt herovre på skærmen. Ja. Hvor nu synger Baron en julesang eller en julesalme med baglands. Så snart I kan høre, hvad han synger, trykker jeg bare ind med kulden. Yes. Det kan give to point. I sådan at vi sinde. Og i sådan at vi sinde. Nøkker i sit lov. Når de tappen og vildfidte i. Lutiden og lettelen i. Nu er I lært. Er det ingen, der har et bud? Jeg kan lige prøve. Hvad? Jeg svinger mellem to muligheder, men jeg siger højt fra træets grønne top. Det er forkert. Ja, okay. Jeg er helt blank. Jeg ved det heller ikke. Så hører vi den forholdens. Glæde julen. Ja, ja, ja. Okay. Engle daler ned i skjul. Nej, tak. Hild de flyvende par i strøm. Hvor de ser, at Gud er køn. Lønnes i blandt os i går. Lønnes i blandt os i går. Stille nacht. Her har jeg en kurv med noget julepynt. Noget det rigtig dejligt julepynt. Det skal over på vores pæne juletræ herovre. Ja. Men det er en lille bitte udfordring. I skal have hænderne bundet sammen, og så kun sætte julepynt på med den ene hånd. Ej. Det hold, det får mest julepynt på juletræet efter 2 minutter, for 2 point. Nå. Okay. Vi prøver. Skal vi kurve dem herovre? Ja. Prøv at se, hvordan den er. Jeg kan lige lave den. Jamen det. For eksempel engleholdet herovre og netholdet bag det. Er I klar? Ja. Så starter jeg timeklasse nu, og I har 2 minutter. Kan du nå derovre? Ja, bare tænd hånden på, Bjørn. Det må godt komme en julestjerne på, hvis det kan det.
Op i øverstet. Så der er noget mere igen. Scheisse. Svejhund. Sådan på. Det er kun det, det hænger på træet, det gælder. Ja, det er det klart. Ja. Er det også? Er det? Lad være med at komme ned, de er svære at hænge på. Nej, giv mig bare det helt fint. Er det også sådan, at I pynter juletræ derhjemme? Ja, ja. Sådan nogenlunde. Nej, jeg har folk til det. Hvem har du til det, Daniel? Alle mulige andre, så det er ikke fint nok. Forskellige personer. Så kan man søge at korrigere folk. Jeg skal have mere nu. Peter har den grinte kære. Hvor på trummen? Ind med de dine penge. Ja, 20 kroner til dig. Tag trummen ned. Tag trummen. Hvordan vil I holde styr på, hvem der er hængt hvad på? Det skal I til bagefter. Jamen så, hvis vi hænger over, lige oven i hinanden, hvordan kan de hænger derovre. Den her ting er den er jo på. Ja, ja. Den er tjekken stillet også på. Ja, ja. Ja. Tiden er gået. Træd venligst tilbage på jeres pladser. Ja. Det gik da meget godt. Den er næsten tømt. Nej, I skal lige tælle, hvor mange ting I har talt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Og ikke noget med at snyde. Hjælp mig lige. 1, 2, ikke? Har du talt den der også? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Vi behøver ikke at tælle videre. Det lyder som om, vi har... Vi har kun 14. Ja. Så har vi. Så får I lige 2 point til Nisseholdet. Jeg tror, der er over 20 igen. 23 fik. Det er måske et sekund, hvis vi... Og 14 fik indeholdet. Det er måske et sekund, hvis man sagde, at det gælder om at komme ind på. Det er ikke så kønt, men det er der i hvert fald. Nu har vi lige en pointestatus, og det ser ud til, at Nisserne fører med klart 6 bolde. Og ja, det er flot. Og Engel har 2. Jamen, vi laver nok komme igen. Vi kommer nok igen. Vi laver comebacket, ikke? Jo. Det er sket før. Det er jo set. Man har også... Vi kan godt nå det endnu. Så ja, du har fundet en ny gave. Så er der gaver, eller hvad, Jan? Så er der gaver, og du er til juleprogram. Værsgo, der er en engel til engelholdet. Jeg har nok aldrig nogen tænde. Nu skal I lege juledikkeltiver. Ja. Og digitativer er gode til at lægge mærke til alt muligt. Jeg spiller et gammelt TV-glad juleklip for jer. Og så bagefter stiller jeg et spørgsmål, om I har set godt efter. Der er 2 point til det hold, det kommer tættest på. Mm-hmm. Er I klar? Ja, yes. Ja tak. Hvor mange julier der kunne man se? 2. Fuldstændig korrekt. Det lader jeg ikke mærke til. I får 2 point. Hvor var det henne? Hvor var lige starten? Lige starten. Nå, okay. Det var det eneste. Du er ikke så langt bagefter mere. Okay. Hvor er en skål med kleiner? Og det gælder om at bygge det højeste tårn er kleiner på 1 minut. Det kan man da ikke. Hvad kan man det? Det hold, der bygger højst, får 2 point. Er I klar? Ja, det tænker vi. Minuttet starter nu. 2 minutter, ikke? Ja. Så bygger vi sådan nogle 4-5 ting. Vi skal bare sørge for, at den ikke vælter. Vi går over og se tingene. Den her ting. Jeg skal være på, at den ikke er forskelligt, men det er bare langt. Det kan ikke lade
Det er gået et halvt minut. I har et halvt minut tilbage. Ja, så I har travlt? Ja, vi har fandens travlt. Du bygger op for det, det her. Jeg tæller med, at det er stort, det bliver træs. Ja. Nej, satans. Scheisse. 15, 14, 13. Det der er ikke tomt. 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6. Tid er gået. Stop, stop, stop. Det er lige meget. Det er også en smart måde at gøre det på. Det skulle jeg have tænkt på. Hvad laver vi? Det er meget fornuftigt. Understøttet. Meget fornuftigt. Understøttet? Nu skal jeg lige det. Bare du ikke vælter den nu, mand. 14. Hvad havde I? Ikke noget. Du behøver ikke at... 0. Nå, så ved du ikke så, noget. Så havde Engel og Munden, og de får selvfølgelig 2 point. Ja, det er det. Så er det jo lige i kampen. Ja. Rigtig godt comeback. Godt lavet. Tusind tak for det. Jeg nåede aldrig nogensinde. Lige om lidt læser en stemme en dansk julesang højt, men vi har haft den igennem Google oversæt. Den er oversat til engelsk. Det lyder måske lidt mærkeligt. Okay. Lige snart I kan høre, hvad det er for... Protesterer mod, at jeg brugte Google Translation, da det er det ikke er sikkert, at den oversætter fuldstændig korrekt. Det er egentlig rigtigt nok. Jeg protesterer imod, at jeg bruger Google Translation. Men det er måske ikke... Er det ikke pointen? Det er bare ærgerligt. Jamen det, jeg vil ikke anerkende resultatet. Vi kører med den. Så må I trykke ind lige snart, I kan høre, hvad det er for en. Ja, jeg siger. Så må I slå på skolen, når I kender, hvad det er for en. Dem, der kan det rigtigt få 2 point. Uh-huh. Lovely is the sky blue. Wish it is... Hvad? Dejlig er den himmel blå. Fuldstændig korrekt. Ja, det er sky blue der, ikke? Den giver det der. Ja, ja. Det var rigtig hurtigt, I gættede det. Ja. Ja. Godt comeback. Yes. Vi hørte, det var det cirka samtidig, ja. Pokkers, Saksen. Lige om lidt skal I pakke en gave ind, men det skal videre med at foregå med grillvand derpå. Shit. Det er da bare endnu mere langt. Så bliver det... Den ene pakker ind, og den anden støtter. Kun moralsk. Er der i forvejen dårligt til? Skal jeg gøre det? Hvor god er det til at pakke en karakter? Hvornår må vi starte? Hvem skal jeg pakke? Ikke med gode hvem pakker vi jer? Det gør Magnus. Og hvem pakker vi jer? Kan du? Det ved jeg sgu ikke. Jamen det... Og I må ikke starte endnu. Nej, vi prøver. Nej, men han skal... Den pakker den flotteste ind får 2 point. Kan du pakke? Og I får 2 minutter til det. Pas. Det er i orden. Er I klar? Ja, tak. Kan du? Er I klar? Så prøver jeg. Husk at grillvandre. Ja. Okay, og vi kører allerede. Fedt. Hej. Vi vinder. Skal lige have fat i den her? Og det er ikke noget med at snyde. Må jeg hjælpe? Ja. Ja. Du må kun støtte moralsk. Moralsk. Det vil sige, du skal selv gøre det. Kom, så. Vi skal bare give dem noget tape. Blød i hjemme. Blød i hjemme. Må jeg heller ikke blive sådan. Kan man overhovedet få ordentligt fat? Overhovedet ikke. Kan man? Kan man parre den ind, ja? Det er simpelthen... Man kan jo, man har ingen fingre, så hjælp jo. Nej, det er det. Det er ikke allerede. Nej. Jo, det kan. Og jeg er ikke engang halvt færdig. Jo, men prøv at fortsætte bare. Den kan ikke lukke sammen med den. Nej, den er ikke stedet. Den er ude. Den op på ja. Men du må prøve, men den er godt se, den kan ikke parre. Den kan ikke reddes. Eller kan den reddes? Det ved jeg sgu ikke. Op på kanten, ja. Så vender vi klar til det et minut tilbage. Ja, men den skal svære. Men kan du sætte tape på? Nej, det kan jeg prøve. I skal have bånd på. Jeg kan bare pille tapen ud af. Så er noget på bånd. Hey, jeg vil også sige, hvorfor vi får en tape, der ikke er ordentlig? Jeg tror ikke, det havde set meget anderledes ud, end hvis jeg... Det er ikke en ordentlig tape. Det er lige meget. Vi kan ikke lukke den. Jeg tror ikke. Hvor lang tid har vi? Du må... Ikke et halvt minut. Vi kan ikke lukke den, for det er den røde her den her side. Jeg snuder ikke. Jeg forklarer bare, at det der er under alt kritik fra dem, der har leveret melerne. Der er den. Prøv at se der.
Det er bare sådan, det er. Nej, det er ikke bare sådan, det er. Jeg vil forlange en fornødsdag til det her, Jon. Der er pakket. Det er sådan, det er. Vi smider pointene væk. Jeg skal ikke bruge pointene. Altså, det er det. Du kan ikke, vi kan ikke lukke. Nej, det er det der. Ja, i forvejen. Det er så dårligt til. Så skulle man være bevidst. Til lige når var mig, der pakkede gaver ind til dagligt. Det her. Altså, det, ja, det ser rigtig pænt ud. Papir fik faktisk en række der, men du kan sgu ikke gøre det. Du kan ikke gøre det. Ikke, og heller ikke tjene. Tiden er gået. Ja. Ej, du ser vores hår heroppe, ikke? Den er i stykker klemt. Jeg vil ikke tvivl om, hvem der har vundet denne her. Er der ikke? Okay, jeg retter kritik i den her konkurrence ude fra tæben. Papiret var lidt... Det er bare sådan, det er. Hvad skete der med papiret? Nej, det er ikke sådan, det er. Det er kritik, hvis der ikke er lige... Det var mine bevægelser, der var... Det er ikke dine, det er færre nok. Jeg var hurtig, og så fik jeg reddet for meget papir, og så... Sådan er det. Okay, hvem fik... I fik så ikke pakket ind? Jo. Jo. Jeg gør der kritik af tæben, da tæben ikke er ordentligt. Så skal vi til dagen. Må jeg sige noget? Jeg tror, det her det er den pæneste gave, jeg nogensinde har pakket. Så skal vi til aften. Prøv at se, den vil være knækket der. Giv dem to point. Hallo. Ja. Giv dem to point til patient. Det er fint. Tror, lad os komme videre. Ryk videre. Skal vi komme videre? Tak. Tak skal I have, og vi går videre til den sidste opgave. Ja. Jeg skal nå. Vi kan tage til jul. Nu skal være et hold. Vælge en tegner, som skal have bind for øjnene. Jeg kan ikke tegne. Jeg kan heller ikke tegne. Kan du tegne? Jeg melder ud allerede, jeg ikke kan tegne. Jeg bedst skal julehøre i tegnerens sidder, og så skal I tegne det så godt som muligt. Jamen, jeg kan ikke tegne. Og så skal man markeren igen. Hvad skal I får et minut. Det er skide sjovt det her. Den er tænkt glæde mig til den her. Og jeg skal have bind for øjnene. For jeg kan virkelig godt lave bomben på den her. Du skal have bind for øjnene. Hvem tegner her? Bind for øjnene. Jeg prøver sgu. Jeg visker et juleord i tegnerens øre. Ja. Det er lækker. Det var heldig fået tæppe på, hva'? Kom. Er det det, vi skal lave? Juletræ. Mm. Jeg sætter minuttet i gang. Hva? Ikke noget. Minuttet starter nu. En ismark. Nej. Et krammerhus. Ja. Bare gæt, så snart du kan. Du må ikke gætte, før man ud af rød. Nå. Nå, okay. Fortsæt bare med tegn. Jamen der. Nu er jeg ikke til dig, Jonas. Så bare en glasse af hurtigt. Til det er gået. Et krammerhus. Jeg lod ikke engang og spurgte, hvad det var. Jeg ved ikke, skal jeg have... Det er rigtigt nok. Vi får 2 point. Hold nu. Hvad med jer? Jeg kan godt se, du har prøvet at lave den der... Det er simpelthen et juletræ. Jeg kiggede... Jeg tænkte... Fuldstændig grønt. Kan jeg sige noget, eller? Den der, ikke? Så. Jo. Godt gået. Virkelig godt, faktisk. Det er meget godt ramt, altså med... På en englehold... Nej, en lissehold... tegnet din... et krammerhus. Hvilket flot tegnet, som det var bindt for øjnene, og på enkelt tegn, det er et juletræ. Kan nogen godt tegne det? Du ved jeg, hvordan... I gælder begge, så begge skal have pointe. Ja, så er vi kommet til afgørelsens time. Okay. Ja, Nisseholdet fik 8 kugler. Mm-hmm. Ja, jeg får 12. Men enkeltholdet fik 12 kugler. Nå. Comeback, Kings. Det var de der to hjerter, du opdagede der, som vi andre ikke så. Så vi har gaver til vinderne. Ja, det er da skide godt. Smukt. Godt comeback. Og løg mig, I ser jo søde med dem der på. Ja, det gør det faktisk. Så er det kun tilbage til at sige tusind tak for den her gang. Tusind tak til mine dejlige gæster i studiet. Både til Magnus og Mathias og til Jan og Dahl. Hvis du ser, det er en ny julequiz i næste uge på samme tid, samme kanal. Og hvis du vil se denne her udsendelse og meget mere, så kan du altid gå ind på tv-glad.dk. Hej med jer. Og glædelig jul.